Jeg kunne have været medejer af Lego. Min morfar. Grisehandler Thomas Bjerg fra Billund. Se, det var før, der var noget, der hed 5-2-kuren. Men han er sgu da en meget flot fyr, hva'? Skal vi møde ham? Skal vi møde ham? Ja. Hold kæft, hvor er det dejligt at være her. Har I godt? Ja. Morfar, kan du ikke lige fortælle den historie om Lego? Nej, fanden i dig. Nu skal jeg snakke med folk. Det er ikke mig, der kommer ud. Jeg har ikke været ude for en dør siden 1962. Der døde jeg. Men jeg sætter dig op og holder øje med ham, den fede. Han er fandme dygtig, hva'? Ja, han har et offer for mig. Eller han har i hvert fald navn for mig. Jeg hedder Thomas. Ja. I fandme mig da kvik. Har I betalt penge for at være her? Har I betalt penge for at være her? Så er I ikke så kvikken, da. Hva? Morfar, kan du nu ikke fortælle? Nej, nej, fanden i det. Jeg skal lige snakke med folk, Rasmus. Nu skal du holde din kæft. Og ved I hvad? Jeg tror fandme lige at gå ud og kigge ud bagved. Jeg har aldrig været omme bagved ved sådan teater her. Og jeg mener, det her er sgu da ret til. Det er mine skatkroner, der går til det lort her. Morfar, kan du... Nej, fanden i det. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud her. Hold kæft, hvor er der mange snore. Må man hive i dem? Nej, det er billig lort. Nej. For satan, hvor er der meget elektronik heroppe, hva'? Så tror der fanden, de skal have alle de skatkroner. Nej, luk lortet, hvis det ikke kan løbe rundt i sig selv. Det er min mening om den sag. Og byg en Lidl. Jeg har sat et dobbelt lagt mærke til, at der er kommet noget af det her Lidl over det hele. Det spreder sig som pesten. Byg en Lidl. Morfar for helvede, kan du nu ikke... Nå ja, historien om Lego, skal I have en? Ja, ja, så får I en. Dengang jeg var knægt, der gik jeg i skole med sådan en lille splice, der hed Godfred Kirk Christiansen. Og sådan en lille splice, der sagde, at jeg snittede trælegetøj hele tiden. Han var tosset, men han var flink. Vi andre drenge, vi rendte rundt og lavede fornuftige ting. Vi tævede grisene med vores knortekæber og sådan, ikke? Han sagde bare at snitte trælegetøj hele tiden. Jeg vil have en fabrik med trælegetøj, når jeg bliver stor, sagde han. Ja, det er godt. Og vi andre, vi kom sgu ordentligt i stand. Jeg blev handelsmand, ja. Begyndte at handle med grise, køer, købte land op. Jeg havde masser af jord. Jeg købte kronen ude i Billund. Jeg blev sgu en af de høje her derude. Han sagde bare at snitte der hans trælegetøj, Godfred. Men han fik en fabrik. Men den brændte. Han har kraftigt med glemt træ, det kunne brænde. Så efter den brændte, så kommer han hen til mig, og så siger han, Thomas, altså, kig af min fabrik, den er brændt. Nå, er du det ikke godt, Frej? Har du glemt træ, det kunne brænde? Nej, Thomas, nu skal du høre. Og har jeg opgivet min idé om at lave legetøj? Nå, det skulle du da måske ellers snakke. Nej, Thomas, for jeg siger den nye materiale. Plastik hedder det. Og jeg siger sådan noget granulat, man kan smelte og putte i nogle små form, så kan man lave klodser ud af det. Og jeg tænker, at de her klodser, det kunne blive en vældig succes. En succes, som alle Danmarks børn vil tage til sig. Klodser af plastik! Ja, Thomas. Og jeg har brug for noget startkapital. Jeg tænkte, om du kunne låne mig 25.000. 25.000! Til plastiklegetøj! Så er der idiot på ryggen af mig, Godfred! Ja, det må du selv om, Thomas. Jeg tænkte ellers, at du kunne få andel i min virksomhed. Andel i en plastik? Nej, fanden i dig! Ja, det må du selv om. Jeg vil også give dig nogle gode renter. Nå ja, det var en anden snak. Hvor meget vil du give? Jeg vil give dig 10%, Thomas. Fanden med nej, det er et højrisikoprojekt. Jeg vil have 20. Det kan jeg give dig, Thomas. Jeg kan give dig 15. Nej, jeg skal have 16. Godt, så får du 16, Thomas. Så giv mig 15. Amen for helvede. Jamen for helvede, hva'? Havde min morfar været en lille bitte smule risikovillig, og han ikke taget imod de skide renter, havde jeg bare fået en lille bitte andel af Lego. Bare en lille. En lille bitte fli. En lille bitte, bitte, bitte. En promille af Lego. Så havde jeg kraftedeme ikke stået her. Det kan jeg godt fortælle jer. Bare en promille.